Hvis du overvejer at tilføre Paint Protection til din produktportefølje, så behøver du ikke at søge længere. En revolutionerende, selvhelende stenslagsfolie med en fremragende holdbarhed, som kan modstå sten og sand, som normalt ødelægger og slider på bilens lak. Lumar PPF er absolut topkvalitet og outstanding, når det gælder kvalitet og optik. Lumar PPF bevarer bilens lak som ny og kan endda få en ældre lak til at se ud som ny. Filmen beskytter lakken mod ridser, stenslag og sandblæsning, som naturligt kommer ved daglig drift af bilen. Den innovative topcoating sammen med den bløde repositionerbare klæber betyder hurtig og smudsfri montage med en ekstrem klæbeevne. Den unikke klæber kræver ikke dyr montagevæske eller gel for at få det korrekte tag. Hvis folien ikke bliver placeret eller monteret korrekt første gang, kan den løftes eller flyttes mange gange, uden at lave mærker i limen eller ødelægge klæbeevnen, hvilket reducerer spildprocenten væsentligt. Folien er tilgivende og har en uovertruffen strækevne, som hjælper, når der skal monteres på ekstreme kurver. På grund af den selvhelende anti-ridsecoating skal man ikke være nervøs for at lave ridser eller mærker ved montage, da disse ved en varmepåvirkning fra varmepistol, sol eller lignende vil hele helt op og forsvinde. Lumar PPF er også smudsafvisende og modstandsdygtig over for mange kendte opløsningsmidler. Folien fås i Danmark med en topliner, hvilket gør folien særlig anvendelig til brug i skæreplotter. Lumar har et tilhørende skæreprogram, der indeholder mere end 1000 bilskabeloner til Paint Protection, og som gør montagen lettere og eliminerer de fejl, der opstår ved at håndskære, ligesom det også reducerer spild. Til montage på kundebiler eller til videre salg laver Lumar også ruller med dørkantsbeskyttelse i bredden 10 og 16 mm. Det er hurtigt og nem at montere og har en høj beskyttelsesevne. Lumar Paint Protection har gennemgået accelereret test i vejrbestandighed. Disse test har ikke påvist nogen tegn på bobler, guldning eller afvigende glans i garantiperioden. Kontakt Wikialo i dag og hør, hvordan du kan blive autoriseret forhandler og montør af Lumar Paint Protection.